til at rense motoren. Hej, jeg Peter, Peter Myggen. Myggen, Myggen, Myggen er din elsker. Hvem vil ikke have lidt Peter Myggen? Peter, Peter Myggen. Jeg tror, jeg kan drikke flere bajer regn, så den går køkkenet. Oh. Jeg tror, jeg kan drikke flere bajer end Justin Bieber. Jeg kan drikke flere bajer end Vordingborg. Hvad sagde du, my lille Luigi the Spider-Man, at jeg tror, jeg kan drikke flere bajer.